straks den 19. juni i Pakistan. Hun skulle dø, fordi hun ikke kunne give sin mand drengebørn. Det oplyser det pakistanske politi her til aften til TV-avisen. Det var i byen Khadijar i Pakistan, at den danske kvinde Tahira Tabassum blev myrdet. Ifølge pakistansk politi, fordi hun ikke var i stand til at føde sin mand et drengebarn. Kvinden og hendes to børn på 5 og 8 år boede i Pakistan. Morderen var hendes egen svoger. Den 18. juni for 13 dage siden skød han Tahira Tabassum, mens hun og børnene lå og sov i svigerfamiliens hjem. Drabet var ifølge pakistansk politi planlagt. Fire familiemedlemmer i Pakistan er anholdt. Og ifølge det pakistanske politi har Tahira Tabassums mand, der stadig bor i Danmark, været med til at planlægge drabet. Tahira Tabassums mand har været anholdt af politiet herhjemme, og selvom han er løsladt, er han stadig sigtet. Det er ikke første gang, at vi i Danmark hører om æresdrab og byen Khadijar. Det var nemlig samme by, som den æresdrabte Ghazala Khan kom fra. Det pakistanske politi oplyser, at de endnu ikke har taget kontakt til det danske politi, selvom Tahira Tabassums svoger altså har forklaret, at Tahiras mand deltog i planlægningen af mordet.